Kruse Kontrol hjælper dig med at holde køretøjet på den hastighed, du vælger, uden at du behøver at bruge pedalerne. Tryk på denne kontakt for at aktivere Kruse Kontrol. Husk, at denne funktion kun er tilgængelig ved hastigheder over 30 km i timen. Denne grønne indikator og meddelelsen, Kruse On eller Kruse, vises på instrumentpanelet for at angive, at funktionen er aktiv og overvåger hastighedsgrænsen. Tryk på en af disse knapper for at indstille en fartpilothastighed. Din aktuelle hastighed gemmes. Du kan derefter ændre hastigheden ved at trykke på knappen mere eller mindre, indtil du når den ønskede hastighed. Når hastigheden er gemt, kan du fjerne foden helt fra speederpedalen. Du kan selvfølgelig til enhver tid overtage kontrollen over køretøjets acceleration midlertidigt ved at træde hårdt på speederpedalen forbi det hårde punkt. Hastigheden blinker derefter på instrumentpanelet, hvis grænsen overskrides. For at komme tilbage til den indstillede fartpilothastighed skal du blot slippe speederpedalen. Efter nogle få sekunder vender køretøjet tilbage til den indstillede hastighed. Systemet kan sættes på standby ved at trykke på bremsepedalen eller trykke på denne kontakt med mærket O. Hastigheden gemmes derefter og bliver gratonet på instrumentpanelet. Når du kører over 30 km i timen, kan du trykke på denne kontakt for at genaktivere denne hastighed. Den seneste hastighed, der blev gemt, genoprettes derefter. Tryk på denne knap for at genaktivere funktionen og ignorere den gemte hastighed. Din aktuelle hastighed registreres. For at deaktivere funktionen helt skal du til sidst trykke på den indledende kontakt. Det grønne lys og den relaterede meddelelse forsvinder fra instrumentpanelet som en bekræftelse på, at funktionen er slået fra. Den tidligere indstillede hastighed er ikke længere gemt. Husk på, at ned ad en stejl bakke kan systemet muligvis ikke opretholde hastigheden. Du får besked om dette på instrumentpanelet. Du skal derefter tage kontrol over din hastighed. Det skal understreges, at denne funktion er et ekstra kørselshjælpemiddel, og den kan ikke erstatte overholdelse af hastighedsbegrænsningerne og opmærksom kørsel. Hold altid fødderne i nærheden af pedalerne, så du kan reagere, hvis det er nødvendigt.